Min baggrund er, at jeg er 33 år, har boet på Frederiksberg de sidste 6 år, har 2 små børn, der bruger institutionerne. Vi bruger kommunen rigtig meget. Hvad skal der ske for dem og også alle de andre små Frederiksberg? Ja, Synes du? alle de andre små Frederiksberg. Altså for det første har vi jo oplevet, at kommunen har haft sat skatten ned, med den konsekvens, at man har skåret på børneområdet. Det er en prioritering, vi i Socialdemokratiet er fuldstændig uenige i. Man har sløjfet pasningsgarantien. Jeg har selv fået brev fra kommunen, hvor de informerede mig om, at det kunne de desværre ikke leve op til de flotte løfter, der står på hjemmesiden andre steder med pasningsgaranti. Og det er jo helt essentielt for almindelige børnefamilier med udarbejde, at man kan få sine børn passet, sådan som kommunen lover. Man har sat børnehavealderen ned fra 3 år til 2 år og 10 måneder. Det lyder måske ikke meget, men 2 måneder i 2-årigs liv, det er altså rigtig meget. Der sker rigtig mange ting, og det er selvfølgelig en dårligere normering. Samtidig synes jeg, at vi har nogle store udfordringer. Vi bor jo i den tættest bebyggede kommune i landet overhovedet. Vores daginstitutioner nogle steder er indrettet sådan, at alle børn ikke kan være ude på legepladserne på samme tid. Det synes jeg nærmest er hjerteskærende at se på en solskinsdag, at nogen bliver nødt til at blive holdt inde, fordi at nu er der altså tur med, hvem der må komme ud. Så derfor at de små børn, som jo ikke har andre valgmuligheder end at være nede i vores institutioner, så det er min første og stærkeste mærkesag. Jeg synes simpelthen, at de skal have nogle bedre vilkår, nogle bedre normeringer og nogle bedre fysiske rammer. Godt. Vi forlader det, men det vil sige, at der skal også være en bedre trafik på Frederiksberg, for det skriver I om i jeres valgprogram. Hvordan det? Ja, altså vi går jo ind for en ring rundt om Frederiksberg og København, betalingsring, eller road pricing, eller hvordan man nu kan indrette det. Og vi mener, at luftforureningen stadigvæk, der er blevet gjort noget for Frederiksberg, det anerkender fuldt ud, den er stadigvæk for høj. Og som sagde, det er et af de tættest befolkede områder i landet, og vi har en rimelig høj luftforurening. Så det er simpelthen noget, der peger i en forkert retning. Og desværre er politikken jo sådan indrettet, at cykelstier fra Frederiksberg er jo også den mest cyklende kommune i hele Danmark. De er simpelthen for smalle, for få. Vi har jo haft dødsulykker steder, hvor der ikke har været cykelstier. Så der vil vi gerne sætte ind og få bygget nogle ordentlige cykelstier, hvor man også kan overhale om morgenen, og så vil vi have flere cykelstier. Vi vil også presse på for lavere priser i den kollektive trafik. Priserne er jo steget meget mere, end de er for privatbilisterne, og det synes vi er en helt forkert prioritering. Så det er ikke sådan, at vi siger, at folk ikke må have bil, eller at der ikke skal være nogen pladser til at parkere og sådan noget. Vi vil bare gerne gøre en politisk indsats for at støtte cykler og den kollektive trafik, og så gøre, hvad vi kan for at nedbringe luftforurening med partikelfilter på lastbilerne. Hvor skal der være cykelstier henne, for lige at runde af det med cykelstier? Hvor skal der være henne på Frederiksberg, sådan mere konkret? Nogle af de steder, vi gerne vil starte, er Byllovsvej, hos det Ørstedsvej, hvor vi havde dødsulykken, meget beklageligt, Platanvej og Vordåsvej. Ja, du snakkede tidligere også, eller lige i starten, aktiv udeliv. Ja, det jeg tænker, der vil være rigtig godt at gøre, var at tage de pladser, altså Solbjergplads mellem CBS, altså det gamle Handelshøjskolen, og Frederiksberg Centret og biblioteket. Der har man nu en kæmpe stor grå plads, hvor der ikke er noget på. En plangrå plads, hvor der ikke er noget på, og hvor der kører store lastbiler ind. Så tænker jeg, hvorfor ikke? Altså, der har vi pladsen i byrummet. Hvorfor ikke skabe en stort legeområde til børn, noget udendørs bordtennis, og jeg ved ikke hvad, til de unge. Et sted, hvor man kan lufte sin hund, det er der jo også. Altså afgrænset selvfølgelig, og lidt café, lidt liv og sådan noget, så bedsteforældre, når de henter om eftermiddagen, hvis man er så heldig at have nogen, der gør det, lige kan sætte sig og få en kop kaffe, mens ungerne render og leger inde på et sikkert område. Altså jeg synes, de steder, hvor man har en plads i forvejen, at der skal man bruge den til at få skabt noget af det, jeg kalder aktiv udeliv. Men sådan noget, det må jo koste, og hvad så med skatten på Frederiksberg? Det vi i Socialdemokratiet har sagt omkring vores valgprogram, det er, at det er vores ønskeliste. Vi går ikke til valg på at sætte skatten op. Det er meget, meget vigtigt for os at slå fast. Det er ikke det, vi vil. Vi har lavet den her ønskeliste, som vi gerne vil rulle ud over en årrække, efterhånden som der bliver et økonomisk råderum. Og det gør der jo løbende.
De konservative har tidligere valgt, så har de valgt at sætte skatten ned og som man siger, lave forringelser for de mindste børn. For det vil vi ikke have valgt. Så man siger, den vækst, der kommer i årene frem hver år, tjener folk jo en lille smule mere og betaler en lille smule mere skat osv. Den vækst vil vi gerne bruge på nogle af de her områder, vi mener er forsømte i dag. Så det er sådan, det skal forstås. Skatteprocenten vil være den samme. Altså jeg tror, jeg kan opsummere det sådan at sige, at i dag er Frederiksberg den kommune, der har den tredje laveste skat i Danmark. Det er selvfølgelig dejligt. Der er bare ikke nogen serviceområder, hvor at vi for eksempel er de tredje bedste, eller er de allerbedste og sådan noget. Og det er det, jeg synes, det er fint nok, at man ikke betaler så meget i skat, og det er der jo ikke, altså det synes vi jo alle sammen er dejligt, men tingene skal hænge sammen. Det nytter ikke noget, at folk får så mange penge til et privatforbrug, mens man udhuler de offentlige tilbud. Fordi det nytter simpelthen ikke noget, at folk kan sende deres børn i daginstitutioner i dyrt mærketøj hen til et sted, hvor der ikke er normering til at komme på tur, eller til at komme ud i solen, sådan som jeg sagde før. At det synes vi, at den prioritering, den er bare helt galt. Det gør de borgerlige har ikke hidtil gået i det i hvert fald. Forstår jeg. Altså, selvfølgelig, det er jo ikke sådan... Godt nok. Nej, at det er ikke sådan, at jeg siger, at jeg synes på alle områder, at København, eller at Frederiksberg, en dårlig drevet kommune i dag. Det er ikke det der udgangspunkt. Det tror jeg heller ikke, at det som borgerne oplever. Der er bare nogle prioriteringer, hvor at vi som socialdemokrater gerne vil noget andet end de borgerlige. Altså gerne vil noget mere borgernær service, lidt mindre af de store, flotte prestigeprojekter, men altså hæve det, der sådan giver livskvalitet i hverdagen, og prioritere det frem for nogle af de andre ting. Og det kan I gøre bedre end de borgerlige? Det mener vi bestemt, vi kan. Og med hjertet på rette plads.